Rita fra den store by, hvor det er svært at finde ly, når trafikken går amok. Men så sagde hun, nu er det nok. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Når en hule med plads til to, i skovens dybe stille ro, og der skal vi to nemlig bo. Det gør vi dejligt, kan du tro. Junglen kender jeg et sted, der tager vi ned og bor i fred. Og alle dem, der jager mig, så får vi tid til pjat og leg. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Men hugle, det bliver en farlig tur. Du kan blive fanget og sat i bord. Så er det slut med pjat og leg, så du må altså styre dig. Rita, du ved, jeg kan klare alt. Det har jeg der så tit fortalt. Du ved jo, at jeg flygter straks, hvis jeg bliver fanget, jeg er jo vaks. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hulle, hulle, hop, hop. Hugo, du er min bedste ven. Jeg siger det igen og igen. Men den er barsk over, så du må passe bedre på. Jeg er modig, du er sej. Vi passer sammen, du og jeg. Søde Rita, tag med mig ud af livets landevej. Jeg kom så, Rita! Vi er små bitte vilde dyr, en rævetøs Og en junglefyr. derfor vil vi selv styr på vores eget eventyr. På vores eget eventyr. Kan den ene af jer ikke sige noget? Kan den ikke det? Arbejde! Hej alle sammen. Hej, det er godt. Ej, hvor er det bare dejligt at høre. Også jeg er helt dernede bagved. Hej, det er godt. Åh, det er Hvor er det godt. dejligt. Øj, hvad med jer, aber? Hej, det er godt. Hvor står I henne? Det var godt. Ej, hvor dejligt. Hvem er det? Har du det godt? Jeg har det rigtig godt, Hugo. Hvad med dig? Jeg har det okay. Okay. Ja, fint nok. Fint nok. Det er vel okay. Det er vel godt nok. Så har du det vel også godt. Ja, men der mangler lige en ting. Nå? Jeg er sulten. Ej, Hugo, du er altid sulten, og du har da lige spist. Er der nogen, der har noget mad? Ej, Hugo. Hvad er det? I skal altså ikke give ham jeres mad, vel? Hvad? Det er noget pjat, det der, man ikke må fodre dyrene, Rita. Ej, men Hugo, vi er jo lige ved at lave show, ikke også? Så behøver du da ikke spise. Nå, nej. Okay. Har I sikkert sagt noget mad? Ej, har I bananer til Hugo? Ej, hvor er I bare søde, sikkert Ej, det sagt. er godt nok sødt af jer, sikkert sagt. Ja, det må jeg nok sige. Tak. Ja, så du behøver ikke spise så meget, vel, Hugo? Bare en hurtig banan, og så kan vi komme videre, ikke også? Ja, altså I får ikke noget. Der er ikke nok til alle sammen. Ej, Hugo, hvad hvis jeg godt kunne tænke mig en lille bid banan? Rita, det går simpelthen ikke. Jeg er lidt mere vigtig, end du er på det her punkt. Ej, Hugo! Hvad er det tavligt sagt? Så er de væk. Ej, Ja, men jeg er så stadig sulten. Kan I ikke lige plukke nogle nye? Så er I bare nogle puttergøjer, hva? Værsgo. Hvad? Kaster de med mad nu? ej, Hugo. Ja, et flyt. Jamen, så var der lidt mere mad til dig, og det er du godt nok heldig. Ja, men sådan noget spiser jeg ikke. Jeg spiser kun grøntsager, børn. Så det kan I lige så godt lære med det samme. Du er også så sund, Hugo. Og burger og cola. Selvfølgelig gør du det. Men Hugo, Ja. ved du hvad jeg har lært af klapperslangen Ulla? Nej, er det hende der, den overtroiske Rita? Nej, så overtroisk er hun altså heller ikke. Hvad så? Men Hugo, det er fordi, jeg har lært at junglehypnotisere. Er det ikke sejt? Ej, helt ærligt, Hugo. Synes I ikke, det lyder ret sejt? Jo, det kan du selv se. Nej, altså Rita, sådan noget, det findes slet ikke sådan noget som... Jo, Hugo, så er det sådan noget. Så når jeg kigger folk ind i øjnene, ikke også? Ja. Så kan jeg sådan få dem til at blive nogle helt andre, end dem de er. Tror I på den børn? Ja, selvfølgelig tror de på det.
Nej, der er delt mening, Rita. Og jeg tror faktisk, min mening er den rigtige. Og det er forkert. Ej, var det bananer til mig nu også? Nej, det er til mig, den der, Rita. Ej, Sådan. Tak skal I have. Det var sødt af jer. Gå væk. Nu spiser jeg dem lige. Kun ikke for meget nogle gange, Hugo. Er det ikke utroligt? Hugo. Det var væk. Ej, Hugo. Du får bare ondt i maven og alt muligt. Prøv at se, sikkert sagt bliver sure og alt muligt. Jeg er helt mæt nu. Har du spist dem alle sammen? Ej, Ja, jeg tror altså lige, jeg smutter ind og lægger mig. I bliver der imens, ikke også? Hej. Nå. Jeg skal lige hej, lave. Hugo. Nå. Men sikkert sagt, så kan jeg da også bare fortælle jer, hvad jeg lige har fortalt til Hugo. Jeg har lært at junglehypnotisere. Er det ikke sejt? Ved I ikke, hvad det er? Nej. Kan de ikke sige noget? Det er sådan noget, hvor man kigger folk ind i øjnene, Kan ikke de også? sige noget? Og så kan de simpelthen, blive til nogle helt andre end dem, det i virkeligheden er. Er det ikke sejt? Kan de sige noget, mor? Var der måske en af jer, der kunne tænke jer at prøve? Hvorfor kan de ikke? Vil du gerne det, Sak? Okay, så det er bare lige, hvad skal vi hypnotisere Sak om til? Var der nogen, der sagde en kat? Kunne du tænke dig det, Sak? Ja? Okay. Så skal du bare prøve at kigge mig ind i øjnene en gang. Og så når jeg siger noget, ikke også? Så skal I bare gentage efter mig. Er I med på den? Okay, kom her, Sak. Bulle, bulle, vap. Du har ret. Klap, klap, klap. Klap, klap, klap. Ikke mere pjat. Ikke mere plads. Du skal være en kat. Du skal være en kat. Du bliver helt tung, Sak. Ej, nej. Ej, nå. Ej, hvor er han sød. Ej, synes du ikke også, han er sød, Sig? Nå. Ej, Sig, kan du ikke måske rende ud og se, om du kan finde Hugo, så han kan se, at jeg godt kan hypnotisere? Vil du det? Ej, tak. Ej, nå. Hej, lille Misser. Ej. Det var en rigtig vise. Nå. Ej. Synes I ikke næsten, vi skal prøve at lave lidt mere med ham? Måske vi kunne få katten til at gøre et eller andet. Jeg ved ikke. Er der nogen, der har nogle idéer? Ja, hvad siger det er? Ja. Hvad siger du? Kødben. Ej, tror du katten kan lide det? Hvad siger du? Kan du rydde rundt, kat? Ej, hvor er du god! Nå! Ej. Ja, hvad siger du? Kattemad? Har du lyst til det? Jeg har faktisk ikke noget kattemad, Sak. Nå. Men, hvad med, at vi måske fik ham til at danse lidt? Ja, måske noget tango? Tror I, vi kan det? Okay, så bliver vi nødt til at prøve igen. Og så, lille mis, så skal du lige komme herover. Sak. Skal jeg komme over til dig i stedet for? Okay, så kom her. Ja. Okay. Bulle, bulle, vap. Vap. Klap, klap, klap. Klap, klap, klap. Ikke mere fandango. Ikke mere fandango. Du skal danse tango. Du skal danse tango. Ej, hvor er det bare god, Sak. Ej. Min kære spidse ører, knurrer på halen, stikker sig om bruden, som er så fin og blød. Den kælder og den spinner, og viser aldrig klør, så kan noget som ingen kælder kunne før. Min kat, den danser tango,
tak. Hvor er det fjollet af mig. Han er jo stadig en kat. Tror I ikke heller, vi må få ham tilbage igen? Jo, okay. Så sagt. Misa? Og kom herover. Okay, så. Okay. Bule, bule, vap. Ule, vap. Klap, klap, klap. Klap, klap. Ikke mere pjat. Ikke mere pjat. Du skal være en abekat. Du skal være en abekat. Ej, Sak. Ej. Ej, er du helt glad nu? Nej, Sak. Ved du godt, hvad du lavede lige før? Ja? Nej. Du dansede tango. Og du var en kat. Er det ikke sjovt? En kat danser tango. Nå, vil du med ud og finde? Nej, du skal ikke kilde mig, Sak. Hov. Men Sak, vil du med ud og finde Hugo og Sig? Ja? Okay, så går vi lige derud. Kom. Vi venter. Hej alle sammen! Hej. Ja, det er et sværd, og det kan skyde med laser, og det skal bringe balance tilbage til galaksen. Er det Yay! en ægte en, det der? Ja, og jeg er faktisk en rigtig farlig pirat, og I ved det. Jeg er den farligste på de 7 junglehave. Ja, er der nogen, der skal gå på planken ud? Jeg går der. Nå, I kunne også bare få lov til at skure dækket. Har jeg nogle skatte, jeg skal stjæle? Jeg vil gerne have kontanter. Nej. Jeg ved slet ikke, hvad penge er, når det kommer til stykket. Hey! Hej, Sig! Kan du gå planken ud med dig? Ja. Kom, gå planken. Nej, hey! Du må ikke låne det, Sig! Nej, lad være! Sig, stop så med det der pjat! Ja, du kan slet ikke bruge det her. Sig, det er kun Hugo, der kan bruge det her sværd. Nej! Sig! Altså! Kom her! Nå! Sig! Øv! Sig! Sig! Nå! Så! Au! Au! Øv! Nå, Sig! Ved I hvad, børn? I bliver nødt til at hjælpe mig med at synge en sang, for at jeg kan få mit sværd med tilbage. Er I klar på det? Okay. Så starter vi musikken, og vi starter med at sige æblet. Ja, det er godt. Okay, kom derhen. Så. Der var engang en æble, der boede i en skov. Og den kunne svinge sig fra gren til gren og tage bananer, sådan og den rendte rundt og lavede sjov. Så det var sidste gang, jeg kan godt sige dig. Og æblens lange hale, det kunne den altså sno. Så den kunne svinge sig fra gren til gren og uden at holde, sådan kunne den få 4 bananer, 2 og 2. Åh, æble, jeg var ligesom dig, snoæble. Du har altid lov til leg. Au! Nå! Der var engang en æble, og den var rød og blå. Og når den svingede sig fra gren til gren og bagpartiet, sådan på den bum, også sjov at kigge på. Åh, æble. Jeg var ligesom dig, en snoæble. Du har altid lov til leg. Okay, nu synger vi det første vers igen, og så skal det være helt vildt højt. Er I klar på det? Er I klar på det? Okay, godt, nu kommer det. Der var engang en, der boede i en, og det kunne svinge sig fra gren til gren og tage bananer, sådan og en bum, rendte rundt og lavede sjov. Jeg var ligesom dig, snoæble. Du har altid lov til
trapperne er gået op. Du sætter ikke sko på. Dum af. Ja, så kan du lære det. Giv hende lige selv en kæmpe hånd. Hvor er I god. Ja, du må også klappe af den, Sig. Men du er altså ikke særlig sød, fordi du må ikke låne mine ting. Det ved du også godt. Great power comes Ej, great Sak, vent lige på mig. Hvad? Nej! Så! Ej, Hugo. Hvad? Men du kan da godt låne dit sværd ud til dine venner. Nej, Rita. Jo, Hugo. Rita. De har lige rendt rundt og fundet bananer til dig. Ja. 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 Jo. Men vi de må... snakke- Nej, I må ikke låne det. Ej, Det er Hugo, mit det er altså sværd. virkelig tarveligt, er der der? Nej, det er ikke. Jo, er det ikke tarveligt? Jo. Men Er det ikke Rita, rigtigt, man skal dele sine ting med sine venner? Jo, der kan du selv høre, Hugo. Rita, prøv at høre her. Hvis det er sådan, der sværd kommer i de forkerte hænder, så kan der ske utilgivelige ting. Jeg siger det bare. Ja, du forstår det nok aldrig. Ej, Hugo, det er jo bare... Det er jo slet ikke særlig farligt, vel? Jo, det er så, Rita. Det er vildt farligt. Det kan skyde med laser og alt muligt. Hold da op, Hugo. Ja, Nå. jeg hakker bare lige det her træ i stedet for. Sliber mit sværd. Hey, visker I derovre? Nej, overhovedet ikke, men... Dem, der visker, lyver. Dem, der visker, lyver. Det var fordi Sig hørte lige, at klapperslangen Ulla kaldte på dig. Nå, Kan du ikke lige gå ud og se, hvad hun ville? tror du, hun har mad til mig? Ja, det ved jeg ikke, det kan det godt være. Nå, Ulla! Ulla, jeg vil gerne have noget mad. Ej, han hopper bare lige i mig. Ej, det er en vildt god idé, sikkert sagt. Vi skal hypnotisere Hugo, så han kan lære at dele sine ting. Tror I ikke, det er en god idé? Jo. Men skal vi ikke næsten lave et lille ekstra twist, måske? Har I nogle idéer, sikkert sagt? Ja, må jeg høre? Skal vi lave ham til en pige? Ej, kan vi godt gøre det? Okay, så gør vi det. Og når jeg forresten, det der med klapperslangen Ulla, det var faktisk bare noget, vi fandt på. Og hun er faktisk på ferie lige nu, så må ikke Hugo snart kommer. Ja, det tror jeg, han gør. Men det kunne også være, at vi skulle prøve at kalde på ham. Skal vi gøre det? Okay, så vi kalder på 3. 1, 2, 3. There is no business like show business. Hvad synger du, Hugo? Ikke noget. Nå, Jeg kan kun de 2 linjer. det var da ellers en dejlig sang. Ja, Fandt du Ulla? jeg fandt ikke Ulla. Der var ikke noget mad. Ej, det var da godt nok mærkeligt. Ja, Nå, ej, au, Hugo. Au. Jeg tror, jeg har fået et eller andet i øjet, måske. nå, det er heldigt, jeg har et sværd, Rita. Ej, Hugo, du skal da ved Gud ikke tage det ud med sværdet. Nå, Ej, au, men Hugo... hvad? Man må da heller ingenting i dag, hva'? Nej, men Hugo, det gør så virkelig ondt, og måske er det en bille eller sådan noget. Jeg skyder ud med laser. Nej, Hugo, ej, lad være med det. Nå, Vil du ikke måske prøve at kigge mig ind i øjnene en gang? jo, okay. Er det en dum idé, at jeg kigger hende i øjnene? Overhovedet ikke, Hugo, det gør så virkelig ondt, det skal ud nu. Okay, jeg kigger op. Bulle, bulle, hvad? Klap, klap, klap. Hør, hvad jeg vil sige. Du skal være en pige. Du vil gerne dele. Og ikke tage det hele. Så er det spændende at se, om det virker, hva'? Altså, Rita, ser jeg tyk ud i den her pels? Hvad, Rita? Ej, det ved jeg altså ikke, Hugo. Synes du det? Du er altså ikke tykkere, end du sådan plejer at være. Altså, jeg synes altså også, at farven det er lige i årstiden og sådan noget. Ja, Ja, jeg synes, du ser meget fin ud, Hugo. okay. Eller Hugoline, skal jeg måske kalde dig. Ja, Er det det, du hedder? ja, det gør jeg. Okay. Men Hugoline, hvad er det for noget, du render rundt med? Sådan Det ved jeg ikke. Det er nok en neglefil. en neglefil, det var da lidt hæftigt til at Men file negle du med. trænger altså til en ordentlig manikyre. Ja, du gør så, Sig.
Ja, de ser ikke Jeg ordentligt gider ud, dem sikkert her. altså ikke have aber, har altså ikke manikyre, vel? Nej, det er aldrig for sent at lære. Vel, børn. Vi behøver altså ikke at give ham ret. Rita, nu skal du altså lige høre. Ja, hvad, Hugo? Jeg har set sådan noget topmodel. Har du set topmodel? Ja, Nå, jeg har lært at smile med øjnene. ej, må jeg se? Se. Ej, det er du godt nok god til, Hugo. Kan jeg finde ud af? Ja, der er ikke nogen applaus her. Hugo, prøv lige at se. Kan jeg Nå, men ikke så går jeg lige catwalken. Det hjælper altid. Ja, okay. Klar. Ej, Hugo. Hold da op, hvor hun Ja. det er du godt nok god til. Tak. Det var klappet af hende. Kom. Nå, Hugo, men jeg tænkte på, om du ikke sådan kunne tænke dig at junglebryde, ligesom vi plejer sådan. Line, undskyld. Nej, det gør det ikke. Rita. Undskyld, Hugoline, du. Ja, du må da ikke være med i vores klike. Nå, ej, må jeg ikke godt det, sikkert sagt. Nej. Det skal jeg Lad godt. være. I må ikke gå derover. Ej, Hugo, man skal da ikke sådan... Så må du ikke låne min neglefil. Hugo, det er et svær. Gå væk. Ej, nej, lad da være med det. Tak. Hvor er du sød, Sig. Nå, Også, nej, se, Hugo. Så Så finder- kan vi bare over til mig. så finder jeg bare en anden klike. Vi vil være med klike alle sammen. Ej, Hugo, man skal altså slet ikke lave kvikker, vel? Nå. Men, tror jeg, sikkert sagt, er det ikke ved at blive sådan lidt for meget, måske? Eller er det bare mig? Rita, skal vi ikke være slyngeveninder? Jamen, er vi ikke allerede det? Og have hjertehalskæder og sådan nogle ting? Ej, Bare? jeg tror også, jeg er ved at have nok nu. Men, Hugoline, Ja? tænk på, må jeg ikke prøve at se dit ansigt? Det er sådan virkelig, har du fået sådan noget lipgloss på, eller hvad er det, jeg kan se? Ja, Ej, det ser godt nok flot ud. det har fået en helt ny lipgloss på. Ja, og du har også gjort et eller andet med dine øjne. Hvad? Ja, det er en mascara. Ej, må jeg ikke lige prøve at se det lidt tættere på? Nej. Ej. Nej, den Åh, løber Hugoline. garanteret. Er der noget galt? Nej. Eller jo, du løber lidt. Skal jeg lige sætte dig væk? Ja. Okay, kom her. Okay. Vule, vule, vap. Klap, klap, klap. Hvor er min gamle ven? Giv mig Hugo igen. Så. Jeg er sikkert sur eller sådan noget. Mit hoved, Rita. Har du ondt i hovedet? Nå? Hej. Nå, vi må hellere gå i gang med showet så. Hej, børn, er I klar til Hugo-show? Hugo, der har vi altså været. Vi er sådan ret langt inde i Det showet. bliver pinligt, det her. Ja, det bliver pinligt for Hule, dig. hule, vap, vap. Ej, Hugo, der har vi Hule, været. hule, vap, vap. Hugo! Ja, Du er lidt forvirret, tror jeg. Men det er også fordi, at mig og Sig og Sak blev enige om at hypnotisere dig. hvad? Ja. Har de hypnotiseret mig? Hvad? Har jeg været en pige? Jeg er altså en pige, og du vil gerne kalde Hugoline, Hugo. Du vil gerne kalde Hugoline? Og så gik du catwalk og sådan noget, og så ville du gerne have en hjertehalskæde med mig. Det var meget sødt. Synes ikke, han var meget sød? Det var bare for sjov. Hey, hvad laver du med mit sværd? Det lånte du noget til Sig. Nå. Skal man låne sine ting ud, børn? Nå. Så vi skal... Du vil gerne have, at jeg skulle dele, eller hvad, Rita? Ja, det var derfor, Hugo. Så du må ikke være sur, vel? Nej. Godt. Okay, men så må I også godt låne det. Det må I gerne. Så låner vi hinanden tingene. Ej, det er sødt af dig, Hugo. Ja. Nå, så giver vi lige hinanden en krammer. Ja, skal Ja. vi ikke også give hinanden en krammer, Sak? Kan I ikke også lige give hinanden en krammer? Og så siger vi lige undskyld for en sikkerheds skyld. Ja, det kan vi godt. Ja, undskyld. Undskyld. Nå, hvad har I så lært i dag, børn? Man skal dele, man skal spise sine grøntsager, og man skal ikke proppe en kniv i øjet. Det er nemlig rigtigt, Hugo. Ja. Ja. Hold da op. Høj. Nej. Jeg kan føle et eller andet. Jeg kan også mærke et eller andet. Kan I mærke det, børn? Sådan, det knipler helt. Nej. Ja. Det er godt. Kan I ikke mærke det? Kan I mærke det? Ja, mærke jo. det i fødderne? Jeg tror, skynd jer op og rejse op. Op og rejse jer. Rejse jer op. Ja. Alle sammen. Fordi ved I, hvad vi skal nu? Vi skal danse. Ja. Okay, Er I kom. klar på det?
næsten klar. Boulevarddansen. Det er Boulevarddansen. Den internationale Boulevarddans. Og den er rigtig god. Ja, og det er mig, der har fundet på den. Også, ikke også, Hugo? Ja, okay, også dig. Ja. Ja. Okay, klar. Første skal du sådan her. Ikke far. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Okay, lidt hurtigere. Er I klar med det? Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Ja, okay, og nu går det endnu hurtigere. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Og nu tager vi med musik på. Okay, bare ind på. Er I klar? Nu gør vi så her. Gør så godt du kan. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Og så der op i luften her. Og så danser man bare helt vildt. Oh yeah. Begynder løjerne, vi taler tankekøjen og Rita. Og så op med hånden. For vi er de vakse, de allermest vakse. Vakse stikker tungen styr. Oh yeah. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Tyder på aberne, siger sagt. Boulevard. Oh yeah. Træerne og træder dem i tæerne. Og nu er de vakse, de allermest vakse. De vakse stikker tungen i styr. Igen. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Freestyle. Yeah. Hello, Paul. Yeah. What, Paul? What's swimming? Yeah. Oh yeah. Vi falder, Rita. For vi er i vakse, vi hænger med vakse. De vakse steder tungen styr. Klar, sidste gang. Boulevard. Kilde, klap. Kysse, græs. Boulevard. Yeah! Ej, hvor er I gode. Giv os en kæmpe hånd. Yeah! Ej, det var rigtig flot. Den største kæmpe hånd i verden. Ja. Det var rigtig flot. Det var en rigtig god dans. Ja. Rita, ved du, hvad der nu kan ske nu? Nej, Hugo, hvad kan der ske nu? Nu kan man få autografer. Ej! Ja. Og hvad med krammer måske, Hugo? Kan du Nej, få det det? er der ikke noget af. Men jeg kan godt få krammer af Rita. Og sig og sang. Det kan man godt. Okay, og før vi kan gøre det, skal vi lave 4 køer. Lige så mange, som der er på en hold. Laura! Og, altså på hue. Så hvis vi laver en kø efter